I kender godt det der trick, hvor man tager det der tæp der, og så får man sig selv til at forsvinde. Det kan man faktisk også gøre med andre. Man kan for eksempel gøre det ved sin kone. Ej, det går du fandme ikke. Eller alle Camilla. Ej, det er ikke sjov. Hvem skal hente Molly? Vi skal også have noget at spise.